Alle taler om kvalitet, om troværdighed og om tillid. Vi nøjes ikke kun med at tale om disse værdier, vi lever også op til dem. Vi, teamet bag Stefan Burke Fihandlung, sætter kvalitetsstandarder med vores ultramoderne vognpark. Vi efterlever vores kvalitetsstandarder i alle henseender. Vi forstår landmanden, og hos os er smågriseproducenten i de bedste hænder. Som leverandør af smågrise har vi en tæt opfølgning fra den danske smågriseproducent til leveringen hos den tyske aftager. Vi følger smågrisenes opvækst, og vi kender deres opdræt, deres ejere og deres historie. Vi fra Burke handler kun med smågrise, vi selv kan stå inde for. Vi aftager smågrisene direkte fra den danske landmand. I forbindelse med, at lastbilerne krydser grænsen til Danmark, skal der opfyldes høje hygiejnekrav. En grundig afvaskning og desinfektion af lastbilen er en forudsætning for at få de krævede transportdokumenter. Under stressfri forhold og uden krænkelse af dyrenes velfærd, afhenter vi smågrisene med vores egen ultramoderne vognpark direkte hos landmanden. Ej heller her går vi på kompromis, for kun når alle føler sig godt behandlet, yder man sit bedste. Vores chauffører er derfor ikke kun chauffører, men samtidig sagkyndige medarbejdere, der alle har fået en specialuddannelse i skånsom dyretransport. Vi har en løbende kontakt med vores kunder i både Danmark og Tyskland, og ved derfor i lang tid forud, hvor og hvornår vi skal afhente og levere næste holdsmågrise. Og det er på dette punkt, at vi adskiller os fra vores konkurrenter. Vi styrer ikke bare selve logistikken mellem landmændene, men er også i løbende kontakt med vores leverandører og kunder. Vi er derfor altid til den rette tid på det rigtige sted. Så kan vores landmænd koncentrere sig om deres produktion. Vi leverer ikke bare smågrisene, vi rådgiver også i forbindelse med opfedning og trivsel i stallen. Vi er af den opfattelse, at det er alene dyr, der er sunde og i balance, der senere kan sælges under optimale betingelser. Vi fra Burke har mere end 50 års erfaring med formidling af smågrise, og vi er en professionel samarbejdspartner i branchen. Vi sælger vores kunders slagtesvin efter de mest optimale betingelser. Vi kender markedet og dets krav, og vores team er altid bekendt med den nyeste viden inden for afsætning. Landmanden får inden for 12 timer slagtepapirerne fra slagteriet, og vi garanterer, at afregning fremsendes og at betaling sker inden for 7 dage. Stefan Burke Fihandlung er en rollemodel i branchen. Vi prioriterer gennemsigtighed, menneskeligt ansvar og konsekvens. Kun på denne måde kan de fremtidige udfordringer i landbruget og levnedsmiddelindustrien løses.